Glæder du dig også til landslejr lige så meget, som Martin gør? Jeg glæder mig rigtig meget til at komme på landslejr. Så se med, når Martin fortæller, hvordan det er. Når man er på landslejr, så skal man grave sin egen muldtoiletter. Og derfor har jeg taget min fællesbade og min rulle toiletpapir med. Og jeg har udset mig det her spot, fordi det er sådan lidt i ly for, hvor folk ellers kommer og kigger. Så nu skal jeg bare i gang med at grave, så jeg kan, ja, komme på toilet. Men hvorfor bruger du ikke bare toiletbygningerne derovre? Der er jo toiletpapir, og du kan gøre, hvad du skal, og du kan vaske fingre bagefter. Eller så kan du jo bruge nogle af de der opsatte toiletvogne, som kommer, som bliver rengjort og alt muligt. Og så kan du jo sidde i en bås helt for dig selv, og behøver ikke at grave noget. Er det sådan? Thank you.